Nej! Hvorfor er det Line, hun ikke bare kan sige det? Det er så godt. Og så snakker jeg bare helt normalt. Og så jeg slår mig og griner mig. Nu hedder ligningen x plus 1 er større end 1 plus 2x, som er større end 6x minus 5. Og vi starter med at regne den første del af uligheden ud. Nu trækker Line 2x fra på begge sider. Så der kommer til at stå. Minus x plus 1 er større end 1. Nu trækker Line minus 1 fra på begge sider. Så der står minus 1 minus x plus 1 er større end 1 minus 1. Nu står der minus x er større end 0. Så vil vi gerne have x til at være positiv, så vi vender lighedstegnet om. Og x skal så være mindre end 0. Så tager vi den anden side af uligheden. Som hedder 1 plus 2x er større end 6x minus 5. Nu vil Line trække 6x fra på begge sider. Så nu står der minus 6x plus 1 plus 2x er større end 6x minus 5 minus 6x. Nu står der minus 4 plus 1 er større end minus 5. Nu vil Line trække minus 1 fra på begge sider. Nu står der minus 1 minus 4x plus 1 er større end minus 5 minus 1. Så står der minus 4x er større end minus 6. Nu vil vi gerne finde 1x, og det gør vi ved at dividere med minus 4x på begge sider. Så x skal være større mindre eller mindre. Hvorfor er det der større end det der? Nej, det er mindre. Skal være mindre end halvanden. 1,5. Og så kommer vores ligning. Vores Ligning. Vores Jo. hvad er det der? Til sidst kommer det til at hedde. Fordi at x kan være fra minus 0 uendelig til og med 0.